Den er dårlig. Det synes jeg også. Det kan være, at vi sådan skal... Ej, ved du hvad. Det gør nok ikke det store. Jeg elsker virkelig sådan noget flankestik. Det smager legendarisk. Og jeg har købt en færdig marinade, og jeg synes faktisk, at de her marinader, der er ofte til dem, er ret gode. De andre farver... En grøn og mere sød i den. Ja, okay. Okay, altså tror I, man kommer til at kunne se noget udenfor? Fordi jeg er sådan lidt halvligt tvivl. Salt Bay, vi gør det lige om lidt. Det var sådan... Kan I se mig, gutter? Fuck, det er dumt. Hallo? Kan I høre mig? Pas på kødet. Solt bag lige om lidt. Har du ikke lyst til at lygte med? Solt bag. Vi gør det lige om lidt, chat. Godinder. Det er rigtig godinder. Hvad, kan vi lige få en etter i chatten, hvis man er en dreng, og en toer, hvis man er en pige? To. Hold da kæft. Det skal være et godt eksempel. Der er mere end to kun. Jeg har tre, hvis man er andet. Jeg har aldrig forstået, ikke? Altså, det er sådan en, altså, det er en 8-årig tanke, det her, ikke? Og jeg har aldrig forstået det. En hermofrodit, ikke? Er man så både født som en dreng eller en pige? Eller er det noget, man sådan skaber? Jeg forstår det ikke. Sådan, er du så biologisk både født som dreng og pige? Eller er du sådan... Eller er det sådan et eller andet, man skaber? Altså, er det sådan plastikkirurgi eller et eller andet? Biologisk? Okay, sygt nok. Jeg har nogensinde i mit liv hørt...
Rugbrød. Bare sådan rugbrød med leverpostej i juleaften, det er altså også rimelig, rimelig fedt. Jeg kom til at tænke på, kan alle lige fyre deres alder, og så fyre, hvad der er fedest juleaften? På grund af, at jeg føler, altså sådan nogle børn som mig, de synes gaver er det fedeste. Det tror jeg ikke rigtig, jeg synes. Men sådan, det er en tendens til, og voksne, de synes, at samvær og maden er det fedeste. Kan vi lige få, kan folk lige fyre deres alder, og så fyre sådan? Ja, Sibby, du kan bare truffe et valg om ikke at blive født sådan. Hyggen, der hører man jo. Præcis. Maden og sprut. 14. Mad. 42 år og maden. Okay. Jeg skal lige hurtigt danne mig et overblik. Nu har jeg dannet mig et overblik over, hvor gamle jeg er. Jeg skal lige danne mig et overblik over, hvor irriterende folk er i chatten. Kan, vi ikke, kan dem, der er så irriterende at tage mandlen hvert fucking år, og så sidder man der ved siden af og har spist 47 tons risalamang, og så får dig i første spiseskefuld mandlen, og så sidder du så hemmelighedsfuld igennem de 47 tons risalamang. Jeg bare sidder kværner ned og fortæller det først til sidst, når jeg spiser hele skålen. Altså, er der nogen herinde, der er så irriterende? Det bliver simpelthen så. Altså, så må vi bande dem. Det giver ikke mere. Jeg vinder aldrig. Det er ikke sødt. Altså, er der nogen herinde, der lykkes med at vinde? Så kan vi det mindste glæde os lidt på jeres vej. Ja, her. Ja, det er godt. Umagen. Ej, men det er simpelthen, det er jo forfærdeligt. Jo, faktisk. Okay. Kan I lige anerkende mig hurtigt, chat? Jeg fik engang mandlen i risalamang, og så gav jeg det til en lille dreng, på grund af, at jeg synes, det var synd for ham, han ikke har fået den. Så gav jeg ham min mandel. Kan I lige... Der synes jeg godt, at I lige kan anerkende mig, som der ligesom lige vælger at trække ligesom. Der synes jeg godt lige, vi... Der kan vi godt lige sige, okay, Arke. En god mand. Altså, det synes jeg er vigtigt. Det er altså lidt ikke rigtig, når jeg skriver noget. Hvordan har været været hos jer i dag, chat? Det var stort gjort. Tak for det. Tak for det, DJ Ligan. Tak for det. Tak for det. Tak for Anakin. Det værdsætter jeg yderst meget. Det skal du vide. Har du lavet... Nej, det har jeg ikke. Godt. Okay.